hyldet af 150 venner af huset med en reception på hotellet. Bent Fredberg Jensen købte hotellet den 3. maj 1977, på trods af at ejendomsmægleren anbefalede ham ikke at gøre det, fordi det var en underskudsforretning. Det har Bent Fredberg Jensen ikke fortrudt. Han købte hotellet med hjertet og ikke med hjernen, som han selv beskriver det. Jeg kæmper videre, altså. Ikke? Jeg er 87, men alligevel, jeg tror, jeg tager 40 år mere, eller hvad jeg nu kan nå. Ikke? Jeg har ingen planer om at sælge. Der er mange, der gerne vil købe, ikke? Men alle dem, der køber, har jeg sagt nej til, fordi de vil jo købe det og spekulere med det, og jeg siger, at dem, der skal have det, de skal passe godt på det, ikke? Og ikke ændre på det. Altså, at Bent Fredberg, han kommer til at simpelthen vedligeholde på den måde, som han gør, så det er autentisk, det fremstår ægte. Det er simpelthen guld værd, og det er noget, vores gæster, de tit og ofte bemærker og siger, det er ligesom at gå ind i sådan en tidslomme, når man kommer ind på Brøndum Hotel. Det er helt fantastisk. Nu skal I møde Inger Pedersen. Hun